Jeg vil med denne lille video gennemgå effektforholdene i en spændingskilde. Spændingskilden er karakteriseret ved hvilespændingen U0, den indre modstand er I, og den maksimale strømstyrke eller kortslutningsstrøm I max. Og hvis vi kigger her på grafen i midten, så er det selve grafen for karakteristikken af spændingskilden, og vi kan finde U0 som skæringspunktet med Y-aksen. Vi kan finde den indre modstand som den negative hældningskoefficient, og vi kan finde den maksimale strømstyrke som skæringspunktet med x-aksen, og denne værdi kan vi ydermere finde som U0 delt med RI. Jeg vil prøve at kigge på effekten nu af den ydre modstand, altså den effekt, der bliver omsat, det vi kan trække ud af vores spændingskilde, og vi kunne kalde den for PY. Så husker vi på, at elektrisk effekt kan beskrives som P lige med spændingsfaldet over komponenten gange med strømstyrken igennem komponenten. Vi skriver nu for PY, ja, det må jo så være lige med UY, altså spændingsfald over den ydre modstand, og så gange med strømstyrken igennem den. Vi ved også, at polspændingen på spændingskilden er lige med det spændingsfald, som lægger sig over den ydre modstand, så vi kunne skrive, i stedet for UY, kunne vi skrive polspændingen UP gange med strømstyrken. Og så ved vi, at UP det er lige med U0 minus RI gange med I. Og det er netop forskriften for den rette linje, og det indsætter vi jo så nu på denne plads. Og så kan vi i stedet for skrive U0 minus RI gange med I, og så gange med I igen. Vi skriver videre på næste linje. Gange I ind i parentesen, så får vi U0 gange med I, og vi får RI gange med I anden. Den ydre effekt, eller effekten i den ydre modstand, kan altså nu beskrives af disse to led, som tilsammen giver et andengradspolynomium. Det første led, det er effekten som den perfekte spændingskilde heroppe i vores kreds op. Altså det herinde, det er effekten, som den leverer, inden der så bliver omsat noget energi i de to modstande. Så vi kan sige, at U0 gange I er effekten, som den perfekte spændingskilde leverer. Sådan. Det andet led, det er effekten, som omsættes i den indre modstand. I. Altså det, som vi ikke får glæde af, det man kunne karakterisere som en eller anden form for tab. Det kunne vi prøve at tegne en graf over, sådan at vi har PY som funktion af I. Det kunne se sådan herude, hvor vi har, vi laver lige en mørk graf. Sådan her. Vi har I ud af x-aksen, og vi har P op af y-aksen. Og så kunne vi tegne vores graf, det var et andengrads polynomium. I det her tilfælde, der giver det altså en parabel på den her måde. Så vi har her, at det er for PY, og den var givet ved U0 gange med I minus RI gange med I anden. Hvis vi nu prøver at kigge på de to andre led i PY, og så siger den første, den der hedder U0 gange I. Hvis vi tegner den alene, altså tegner en graf over det, som den
perfekte spændingskilde faktisk leverer, så får vi en ret linje, som går fra 0 og op til I max. Og den sidste del er I gange I anden. Det var jo så det, som blev omsat i den indre modstand. Tegner vi en graf over det led, så kommer det til at se sådan her ud. Vi bemærker her, at den gule linje skærer lige nøjagtigt i toppunktet på den røde linje. Altså lige nøjagtigt der er de to bidrag lige store. Det vi godt kunne tænke os at prøve at kigge på nu, det er det punkt her, oppe hvor toppunktet, hvor PY er max. Hvordan kan vi opnå det? Vi er jo naturligvis interesseret i at få så meget effekt ud af vores spændingskilde som muligt, fordi det er det, vi kan få noget ud af. Så derfor vil vi gerne finde det punkt. Altså, vi vil gerne finde den strømstyrke, der skal til, vi kunne kalde den for I top, som skal til for at give os PY max. Sådan der. Hvordan kan vi finde den? Ja, ved at finde sådan en toppunkt i sådan en parabel, så kan man finde hældningskoefficienten, altså tangenten i det punkt deroppe, fordi der er den lige nøjagtigt flad, og det vil sige, at hældningskoefficienten på tangenten i det punkt er 0. Så det vil sige, at vi skal finde den afledte af PY, og den skal vi så sætte lige med 0. Så vi kan sige, at PY max kan vi finde ved at sætte PY mærke lige med 0. Jamen, så må vi jo differentiere PY. Så vi siger, PY mærke er altså U0. Det første led differentieret med hensyn til I. Der kommer kun til at stå U tilbage. Og det andet led, der kommer det til at stå 2RI gange med I tilbage. Og det skulle så sættes lige med 0. Så kan vi se, der står U0 minus 2RI gange med I lige med 0. Og det kan vi meget nemt flytte rundt på, så når der kommer til at stå U0 lige med 2RI gange med I. Så har vi bare flyttet 2RI gange I over på den anden side. Og vi kan så skrive videre og isolere I, som vi jo så kunne kalde for toppunktet. Og så sige, det bliver når U0 divideret med 2, eller U0 divideret med 2RI. Så den her, det giver os den strømstyrke, som vil resultere i, at PY den får sin maksimale værdi. Så kan vi måske genkende fra tidligere på den forrige slide, at den del her, U0 divideret med RI, det er lige med I max. Så vi kan faktisk skrive videre sådan, at I top er den halve maksimale strøm. Sådan der. Men hvordan kan vi så opnå den strømstyrke? Ja, hvis vi tænker på Ohms udvidede lov, så kan strømstyrken, eller så kan spændingsfaldet U0, hvilespændingen, den kan skrives som RI plus RY gange med strømstyrken. Og det vil sige, at vi kan isolere I til at være U0 delt med RI plus RY. Og prøver vi at sammenligne nævneren hernede, sammenligne nævneren i denne med nævneren heroppe, altså hvor vi får topværdien. Hvordan kan vi vælge RY sådan, at der kommer til at stå det samme i nævnerne på de to udtryk? Ja, så kan man jo se, at hvis RY er lige med RI, så får vi den her bryg her ned til at være
eller nævneren hernede til at være 2 af i, og det er netop det, der står oppe i udtrykket for i top. Så vi kan med andre ord konkludere, at ved at vælge den ydre modstand, sådan at den er lige med den indre modstand, så får vi punktet i top heroppe, altså strømstyrken, som giver os den maksimale effekt i den ydre modstand. Nu ved vi imidlertid ikke, hvad PY max er som værdi, så for at finde den, så skal vi tage strømstyrken i top og sætte ind i udtrykket for PY, altså heroppe. Så det prøver vi at gøre på den næste slide her. Så vi husker lige på, at PY var lige med U0 gange med I minus RI gange med I anden. Og så havde vi i top, som var lige med U0, delt med 2RI. Det vil sige, for at få PY max, altså værdien PY max, så tager vi det her og sætter ind på pladserne her, så skulle vi få, det giver os PY max. Så det prøver vi at gøre. Vi får altså med andre ord, at PY max må være lige med U0 gange med U0 over 2RI minus RI gange med parentes U0 over 2RI i anden. Vi reducerer videre. Det første led giver U0 i anden over 2RI. Det andet led giver RI stadigvæk U0 i anden over 4RI i anden. Og så kan vi se, at RI tager en af RI'erne i nævneren. Og så kan vi skrive videre og sige, hvad der er tilbage. Der står U0 i anden over 2RI minus U0 i anden over 4RI. Så prøver vi at lave fællesnævner på disse to, så vi kan trække dem fra hinanden. Vi forlænger første bryg hver gang med 2 i nævneren, så skal vi også gange med 2 i tælleren. Så nu står der altså det samme i nævneren på de to brygger, og så står der altså tilbage, når vi trækker dem fra hinanden, U0 i anden over 4RI. Så vi kan konkludere hernede, at PY max-værdien kan findes som U0 i anden over 4RI. Så når man har lavet en karakteristik af sin spændingskilde og har fundet U0 og RI, så kan man sætte dem ind i den formel, og så ved man præcis, hvor meget effekt man kan få ud af sin spændingskilde. Vi kan nu opsummere, hvad vi har fundet ud af omkring effektforholdene i en spændingskilde. Vi fandt ud af, at PY kunne skrives som U0 gange I minus RI gange I i anden. Og vi fandt jo ud af, at det her led her, det var effekten i den indre modstand, og det her, det var effekten leveret af den perfekte spændingskilde, vi kunne kalde den for PU0. Og hvis man tegner en graf over dem, så vil de komme til at se sådan her ud. Først den ene, det var for PY, og så for PU0, den kom til at se sådan her ud. Og til sidst, men ikke mindst, for PI
og den kom til at se sådan her ud. Og det, der var interessant at se her, det var, at når vi havde, at RI og RY var det samme, så fandt vi toppunktet heroppe. Det var altså i top, og den var den halve i max. Sådan her. Og lige nøjagtigt i det her punkt, der var PY og PI det samme, netop fordi, at den indre og den ydre modstand har samme værdi. Så fandt vi derudover også ud af, at PY, max-værdien, kunne skrives som U0 i anden, delt med 4 gange RI. Og når vi nu er i punktet PY max, så ved vi, at det jo i princippet også er lige med effekten i den indre modstand.